Med hensyn til brugerfladen, der er rigtig mange fine forbedringer, men der er også det, som jeg vil kalde en symptomatisk og deprimerende Microsoft-løgn, der går igen. Jeg klikker på logoet, klikker på den, der hedder Alle programmer. Boink. Og hvad ser vi? Jo, vi ser en masse programmer, men vi ser også Uninstaller og hjælpefiler, og jeg skal komme efter En masse ting, der ikke er programmer. Hvis ikke det er programmer, så hører de ikke til der. Og derudover så er der altså stadig problemer med at organisere arbejdsgange i noget, der bare minder om et logisk hierarki. Hvis vi går herind i kontrolpanelet, og så går vi ned, og jeg vælger Windows Firewall. Skide godt. Her er sindssygt meget tekst. Og hvis jeg bare gerne vil slå Firewall til eller fra, så er det den her lille herovre, bryg, som jeg trykker på, og jeg kommer så videre i det her interface fint nok, og jeg kan klikke tilbage på pilen der. Hvis jeg gerne vil redigere de avancerede indstillinger for Firewall, boring, så åbner der et helt nyt vindue, og interfacet her, det ser jo fuldstændig anderledes ud, end det gør herover i det normale kontrolpanel. Vi går tilbage til kontrolpanelet. Nu vil jeg gerne ændre noget ved pegepladen, altså touchpadden på computeren. Det foregår under mus. Ja, når jeg er fint nok. Jeg har også sat en mus til. Hvis jeg gerne vil ændre noget med den mus, så er det ikke her under enheder, så det er ikke her under enheder, at jeg skal gøre noget. Nej, der kan jeg vælge mellem Synaptics, Clickpad og andre pegeredskaber. Nej, jeg skal klikke derop, set point settings. Og se, så åbner der et helt 12. program. Og det var jo bare det her program, der skulle åbne, når jeg klikkede på mus. Det havde da været sådan lidt nemmere. Og heroppe, adressefeltet, det minder jo om en browser. Og se den her reload-knap, der i særklasse ikke har nogen funktion i det her kontrolpanel. Og på den måde, så deler den i virkeligheden funktion med den her annullér fortryd, sæt ind, indsæt genvej, marker alt, fortryd markering. Knapper der er der, der fylder, men som jeg ikke kan trykke på, det er overflødigt, fjern det. Stram op. En funktion der har fået rigtig meget ros på den nye Windows 7, det er klippeværktøjet. Det er sådan en du kan bruge hvis du lige skal klippe lidt ud fra en hjemmeside eller noget og så gemme det som et billede. Og den er også langt bedre end tidligere men den er stadig totalt til grin. Når jeg gerne vil gemme et billede på skrivebordet, gør jeg sådan der. Så skal jeg klikke på filer, gem som, vælge hvor jeg vil gemme det og trykke på gem. Trykke, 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 trykke. På Mac, der skal jeg klikke 0 gange med musen. Hvis jeg siger, at jeg gerne vil gemme mere end et billede, så siger jeg også gerne lige at den her med. Så starter vi lige klippeværktøjet en gang til. Så markerer vi det område, som vi gerne vil. Og så siger vi filer, gem som, vælger skrivebordet, og ja, så skal jeg også lige selv omdøbe klippet. På Mac, der foregår alt det her med en simpel tastaturkommando. Og hvis du gerne vil gemme mere end et billede, så sørger den jo for automatisk at give den navn efter dato, så de bare ligger som perler på en snor. Smart, ikke? Min oplevelse er, at Windows 7 kører vanvittigt smooth, selv på ret beskeden hardware. Vi snakker altså hardware, der vil eksplodere, hvis du prøver at installere Windows Vista på. Jeg har prøvet Windows 7 på fem forskellige computere, og jeg har ikke oplevet nogen væsentlige funktionelle problemer med driver og den slags ting. Det kører bare. I forhold til de tidligere versioner af Windows, så er der sket store forbedringer i brugerfladen. Men der er efter min mening stadig alt for meget friktion, der er alt for mange ulogiske formuleringer og mærkelige arbejdsgange og sjove gentagelser. Og endelig så slipper du ikke for det redmondske dobbelttryk. Anvend okay. Er du sikker? Sådan er det. Og så er der altså også steder, hvor den her brugerflade den skifter udseende. Der er funktioner, der bliver sådan blandet rundt. Og det svarer til, at en bil, der bytter rundt på pedalerne, når du sætter den i bakgear. Jeg forstår det ikke. Windows 7 forekommer væsentligt hurtigere. Det er meget pænere og noget mere brugervenligt end sine forgængere. Og endelig så er der kommet en slukknap hernede, der rent faktisk slukker for computeren. Windows 7, vi lander på en 4. Så en ting musik, haben, for som jeg var inde på før, så er jeg også gået over til Mac. MacOS det er et langt bedre styresystem for mig. Jeg er vokset op med Windows, men for godt og vel fire år siden, så tvang min daværende chef mig over på Mac OS. Tusind tak til Peter Røming. Og ligesom andre Mac-konvertitter, så kunne det ikke i min vildeste feberfantasi faldt mig ind og skiftede tilbage til Windows.